Det er et forsøg på at komme ind i hjernen på Kai Henning Bodelsen Nielsen, som er vores hovedfigur. En plads i solen er for mig også en fortælling om denne her klassiske underdog. Som under 2. verdenskrig begik mord på 57 tilfældige mennesker og blev dømt for det og henrettet. Altså som dansker dræbte han sin egen landsmænd i arbejde for tyskerne. Min primære rolle, det er en politibetjent, som bliver betroet den opgave at bevogte Kai Nielsen den sidste nat, før han skal henrettes. Min hovedkarakter er Ib Nedermark Hansen, som også er en del af Petergruppen, som Kai er en del af. Har et venskab med Kai. Jeg spiller Inger, som er Kais kone og nazist. Jeg spiller Henning Brøndum, lederen af den gruppe, som Kai opererede i. Blandt andet spiller jeg fru Nielsen, der bor længere nede i samme opgang som Kai og Inger. Hun er ikke nazist. Jeg spiller så Kai Henning Bodelsen Nielsen. Jeg er ham, der står midt i orkanens øje natten, inden han skal skydes, og tænker tilbage på sit liv. Du er det mest afskyelige menneske, jeg nogensinde har mødt. Det er jo en historie, hvor man ser det fra de danske nazisters side. Tingene gik amok nogle steder i byerne på en helt anden voldsom måde, end jeg havde kendskab til. Jeg synes, det er sindssygt inspirerende, at den historie, vi skal spille, faktisk foregår lige her, hvor vi spiller den. Den foregår her i Aarhus, så når man er færdig med at se stykket, så kan man gå lige ud i de kulisser, vi har portrætteret på scenen. Og så er det en vild historie, altså. Det er bare virkelig en vild historie.